I think it's not so easy. It's not easy, but for PC it's easy. Easy. Hop. Oi! Twice moon. Der er fuld gang i fanzonen, som I kan se, og det er der også på søndag fra kl. 14.00, når vi møder Brøndby. Det gør vi kl. 16. Men allerede fra kl. 14.00, ja, der er der gang i fanzonen her. Som I kan se, så er der en indkøbsvogn lige herovre. Og der kommer vi til at afholde Randers Mesterskaberne i Præcisionsspark. Det bliver fedt, og vi har fået vores to østrigere, Marvin Ego og Simon Pissinger, til at demonstrere, hvordan man gør det. Let's see what I learn. Ej, it's the wind, I swear. It's crazy wind here. Ah! Oh! Now you know how we don't do it, and you next on Sunday you do it right, okay? It's crazy that we earn money, huh? I swear you cut it somehow that it goes in. Yeah, of course. Come, sir. Okay. Yeah. Yes. I think it's not so easy. Not easy, but for PC it's easy. Easy. Hop. Oi! Twice moon. Okay. Yeah. Yes. No. Ja, som I kan se, så var det ikke det nemmeste i verden, men forhåbentlig så kan I, der kommer til at tilmelde jer til den her konkurrence, Randers Mesterskaberne i Præcisionsspark, gøre det endnu bedre end Marvin og PC på søndag, hvor der også kommer til at være en masse andre fede aktiviteter, og naturligvis happy hour den første time. Der kan man få en øl og vand for ens pris. Vi glæder os, og vi glæder os til at se jer på søndag.